Zelda var en almindelig prinsesse. Jeg sover på en ært! Impa var hendes bodyguard. Nej, Zelda, det var på et stykke toast. Link var en soldat, men han var ikke som de andre. Wow! Han er ikke som de andre! For Link er en badass dude, der kan smadre alt og alle, der kommer imod ham. Men en dag kommer Volga og frøken Babs og kidnapper Zelda. Ha, pis, Link. Og jeg troede, jeg var blevet en god bodyguard den her gang. De drager så ud for at voldsmadre andre fjender, da det altid er badass. Indtil de møder Sheik. Jeg er totalt meget ikke Zelda! Og de møder grumme fjender som Wizry. Når jeg bliver stor, vil jeg være en hentai-figur. Og Volga. Igen. Jeg rækker dig! Og Stenman. Jeg rækker dig! Og Wizry som voksen. Hentai til folket! Ganondorf. Jeg er Moensur! Og din figur. Så bered jeg på den ultimative Zelda-fanfic, jeg skrev på under 45 minutter til Tumblr. Hyrule Warriors. Hello, and thanks for watching this video. Remember to like and share this video with all of your friends. And subscribe to Sun Michael for more awesome videos and reviews. Have an awesome day, and remember to drink coffee.